Yes. Så er klokken 19:53. Tager lige en status PT mere. Nu har saunaen kørt i omkring et par timer. For satan da. Øj, der var på en. Yes. Så er vi oppe på 70 grader. Og det virker. Og der er drøn på hytten. Skal vi lige prøve at bare lige for sjovt skyld. Det er godt nok øl det her. Ja. Satan, der på. Yes. Men så dufter der humle herinde nu. Og 70 grader. Så vi må sige, at saunahytten den virker. Øj, satan, der er ramt derinde. Det var lige endnu en status PT.